Har du også en tendens til at føle dig mega udbrændt her i efterårsperioden? Det har jeg i hvert fald en stor tendens til, og det sker ofte for mig næsten hvert år faktisk, hvor jeg føler mig stresset, og jeg føler, at jeg kører i et meget højt tempo, som jeg egentlig ikke har lyst til, fordi jeg føler mig så udkørt sidst på dagen eller sidst på ugen. Det jeg prøver at være ekstra opmærksom på i det her efterår, det er at gøre alle de små ting og de store ting, jeg laver i min dagligdag på en langsom måde. For eksempel når jeg laver min skincare her om aftenen, hvor jeg fjerner min makeup og får lavet skincare og ligesom klar til at gå i seng. Det gør jeg på en langsom måde. At gøre tingene i et langsomt tempo kan virkelig give en stor forskel i ens dagligdag, især når man bare skal lave sin skincare, indtil man skal sove. Altså det kan bare noget, og det er bare en wellness for sig selv. Det her er din reminder til at tage tingene stille og roligt i det her efterår, og husk at trække vejret og gøre tingene i et langsomt tempo. Tak fordi I så med.